Er den det? Ja. Er den lige der, ja? Ej, hvor er det fedt, mand! Hold fedt! Der er den igen. Og så kommer den op igen. Ej, hvor er det fedt. Du! Du er da kraft, du er da... Åh, mand. Den er lige der. Hvor er det fedt. Der er den der. Den er der. Har du det på film? Ja, ja. Ja, ja. Der er så lige det du. Ja, der er der. Ej, hvor er det fedt. Så får Isabella sgu da se det marsvin. Det kan jeg love dig. Det var ikke sjovt, for på et tidspunkt, der er den nu den der. Ej, hvor er du skøn. Oh. Det må være en hand, den er hårdig. Ja, vi skal lige holde på.